God dag sammen og velkommen til den ugenlige fysikupdate. Der er ikke så meget at sige end det, så lad os bare komme i gang. Den første episode bliver bare mig, der går igennem en poses, hvor de senere videoer kommer til at være, hvor jeg går lidt mere in-depth. Så yes, vi starter med nogle quarter turns. Der synes jeg helt klart, at jeg skal have arbejdet på mine sideposeringer i dem, da de ikke rigtig ligner hinanden. Og da det er meningen, at det er en symmetrirunde, så skal det ligne hinanden. Så foran synes jeg egentlig er fint nok. Der skal jeg bare have lært, at det skal være lidt mere den ene side, der skal have låst min albue en lille smule mere ned, så min lats ser lidt smule større ud. Og det kan man også se her bagfra over på jeres venstre side. Men så ser jeg skærmen, der skal jeg lige åbne en lille smule op. Så undskyld mig, nu kan I lige se men den anden side på sengen. Og hvis I sammenligner dem, så vil I se, at de ikke ligner hinanden. Dog står kameraet ikke lige helt lige i forhold til, hvor dommeren vil se det, men de ligner stadig hinanden fra hvor jeg ser det. Så når jeg ikke står og kigger mig selv i spejlet, når jeg står på poserer her. Så nogle front poses. Vi starter med en front double bicep. Helt klart en posering, jeg synes jeg er okay. Det kommer til at se bedre bredden på min ryg, når jeg kommer lidt ned i fedtprocent, da min talje bliver mindre. Og det samme med den her, front lat spread, som det var under den frontposering i quarter turns. Min højre arm over på jeres venstre side, den skal lukkes lidt ind, så min lat kommer til at se til større ud. Så ellers synes jeg, at det er en fin posering. Videre til, en anden form for front double bicep, som bliver mere klassisk position. Det er nok noget, jeg vil bruge i en friroutine, og ikke så meget til line-up, men det øver mig på den, og jeg synes, den bliver også stille og roligt bedre og bedre. Side chest. Det ved jeg ikke. Det er sådan en halv semi-posering for mig. Jeg skal have lært, hvordan jeg holder mit ben mere lige. Mere fra siden af mod dommerne, så det ikke bliver så meget den bagerste balle, der bliver vist. Så det bliver lidt mere vist i muskler, der faktisk skal vises ind i en side chest. Side tricep lidt smule mere med benet ind med dommerne, ellers synes jeg faktisk, det er en rigtig, rigtig fin posering. Stats kommer også lige til at stå nede i hjørnet, hvis jeg har lyst til at kigge på dem. Så det er most muscular, der er ikke helt sikker på, hvilken en jeg bruger endnu, om det bliver den her eller den her. Jeg kigger lige på det, når jeg kommer ned i fedtprocent, se hvad der ser bedst ud. Jeg har også en anden i tankerne, men det bliver nok en af de to. Så yes, nogle rygposeringer. Det jeg skal huske, det er det her det om morgenen. Jeg filmede endnu en her i går om aftenen, efter jeg trænede og havde noget mad i mig. Jeg ser meget bedre ud. Jeg ser rigtig, rigtig flad ud om morgenen og sådan noget. Det er også derfor, jeg ikke ser særlig stor ud lige nu. Men det er også, altså man kan sige, min back double bicep, den har ikke så meget detaljer. Og det samme har min back lat spread ikke. Men når jeg får noget mad i mig, så kommer der meget mere fylde i og meget mere detalje i. Så se frem til nogle lidt senere på dagen, når man lidt mere mad i. Proceringsupdates. I fremtiden. Så slag med abs and thighs. Og det var egentlig videoen. Det går lidt hurtigt, men jeg håber, I vil lyst til at se med i næste video og se, hvor langt jeg er kommet der. Tak fordi I med. Yeah, saucemen in the city, don't get misinformed. Yeah, they gon' pull up on you.